Se, for mange, mange år siden, da jeg gik på universitetet, og der er vi tilbage i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne, der var det helt store og hippe og moderne, det var semiotikken. Semiotikken er læren om, at alting omkring os er tegn, alting kan tolkes, alting kan ses. Man kan altså spacere en tur i sine omgivelser og lære en hel masse om omgivelserne, når man kigger på det, der nu ligger rundt omkring en. Det er selvfølgelig åbenlyst fuldstændig korrekt, lige så meget som det er noget sludder, hvis man overdriver det, men lige her, der er det altså i den grad rigtigt. I denne uge der er vi nemlig taget til Skanør, til Falsterbo, over i Sverigeland i Skåne, stedet for de gamle, store, utrolig indbringende sildemarkeder i middelalderen. Det var næste efter Øresundstolden den største indtægt, vi overhovedet havde i Danmark, og det gav rigtig, rigtig mange penge. Grunden til, at sild var så efterspurgt, var selvfølgelig, at man var katolikker i hele Europa, og det vil sige, at der er en forfærdelig masse fastedage, hvor man ikke må spise kød, og der spiser man fisk i stedet for. Det er ikke noget problem i Danmark, for der er ingen sted i Danmark, hvor man ikke kan kaste en fiskesnøre ud af vinduet, men bor man i Bøhmen eller i Bayern eller sådan noget, hvor der ikke er så farlig mange kyststrækninger, så kan det godt være svært at få fat i fisk, så derfor så importerer man fisk, og det, man importerer fra, det er os. For vi har nemlig rigtig mange sild. Og sild er en meget fed fisk, og derfor kan den nedsaltes. Og når den kan nedsaltes, så kan den fragtes over helt enorme afstande. Så i virkeligheden så propfodrer vi altså stort set hele Europa med sild lige netop herfra. Og det betyder selvfølgelig, at det vælter ind med penge. Sildemarkedet i Skanør er meget stort. Vi har beretninger om ufattelige mængder. Adam af Bremen fortæller, at de stod så tæt, så man kunne skovle dem op med hænderne. Og Olavus Magnus fortæller i 1500-tallet, at der står så mange sild i Øresund, at hvis man roer en båd ud og stikker et hellebardskaft ned i vandet og slipper det, så bliver det stående, for der er så mange fisk, så det ikke kan vælte. Det er selvfølgelig en overdrivelse, fordi hvordan pokker skulle de have roet derud, hvis der virkelig var så mange fisk. Men det er et faktum, at der er kolossalt mange. Vi har kilder fra 1300-tallet, der fortæller, at under Skånemarkedet, under sildefesten her, hvert år, så har der ligget op imod 400 skibe herude. Der har været 300.000 mand beskæftiget her. Og nu er talangivelser i middelalderen noget, man skal være en lille smule varsom med. Men det er altså det helt store hit. Og det viser kirken her helt tydeligt. Fordi kirken her viser nemlig, at folkene i Skanør i Falsterbo, de har ment på et eller andet tidspunkt, at nu tjener vi så godt på det her. Det er jo ikke alt, der går til den danske konge lokalt, tjener man også ganske godt på det. Det skal selvfølgelig afspejle sig i en kirke, der står mål med den velstand, vi har, den fremgang og lykke, der er her i byen. Så man begynder at bygge den gamle kirke om. Man starter med at rive koret ned, og så bygger man et nyt kor, som er dobbelt så stort som det, vi havde i forvejen, fordi det skal virkelig være en meget, meget stor kirke. Det skal sparke mås, der skal gå ryg af denne kirke viden om. Men så sker der det, da man er færdig med koret, at så forsvinder silden. Vi er oppe i midten af 1500-tallet, og så er det bare slut. Dels så har der været en reformation, og der er mange, der har holdt op med det her faste pjat, og dels så forsvinder silden simpelthen fra Øresund, så pengekassen, bunden falder ud, der er ikke flere penge tilbage, og så står man med det der abnormt store kor, og det skal selvfølgelig have et skib på også, men det har man bare ikke råd til at gøre i samme storladende skala, som man oprindeligt havde tænkt sig. Så skibet herom, det er sådan et lille hundehus, der er klæsket på, og det giver en kirke, der ser fuldstændig besynderlig ud. Den er jo helt surrealistisk. I virkeligheden så er det faktisk surrealismens grundprincip. Det er velkendte elementer, men fuldstændig forvredet og forskudt i forhold til hinanden. Størrelsesforholdene indbyrdes er fuldstændig vinde og skæve og sådan noget. Så det er faktisk en moderne kunst, der ligger herovre. Men således kan man altså gå rundt på kirken her i Skanør og se, hvorledes historien har sat sig sine spor i arkitekturen.